Den 3. marts fejrer musikbranchen sig selv ved Danish Music Awards. En af kategorierne er årets nye navn, og en af de nominerede står her bag ved mig, Manny Spinks, med nummeret Last Night in America. It's the last night in America. It's a long light and a red sheet. It's a pink kid of death, the old man's final breath. You know it all just slips away like a butterfly in May. The last night in America. Mange tak til Manny Spinks, som beskrives som en sjælden fugl i dansk musik med en glubende appetit på livet og et vildt udtryk
Godmorgen. Og velkommen og tillykke med din nominering til årets nye navn. Tak for det. Danish Music Awards den 3. marts. Da du fik at vide, at du var en af de nominerede, hvad tænkte du så? Så tænkte jeg, at jeg var glad. Altså, det er jo sådan lidt en sjov situation, fordi man får først at vide. Man får at vide, at man er nomineret, men man får ikke at vide, hvad man er nomineret i. Så jeg blev glad, selvfølgelig. Og stolt, og sådan, man føler en vis anerkendelse for de folk, som har været med til at bestemme, hvem der skal nomineres. Så det vil sige, det var min sådan, første umiddelbare glæde. Stolthed. Du kalder musikken for dit livs kærlighed. Ja. Hvornår gik det op for dig, at det var den vej, du skulle gå? Altså set i bagspejlet, så har jeg måske et eller andet sted, har det altid ligget i mig. Ikke? Altså jeg kommer fra sådan en familie, hvor man har hørt meget musik osv. Men i teenageårene var jeg meget optaget af sport og dyrkede rigtig meget fodbold på eliteplan osv. Og det fik musikken så sat en flot stopper for. Nej, altså jeg begyndte sådan at lytte meget til Bob Dylan og Doors og Beatles og sådan noget. Og så lånte jeg en guitar og lærte mig selv at spille guitar. Og siden dengang, så har jeg bare skrevet sange, altså. Var det sådan lyset, det store lys, du så pludselig? Ja, sådan oplever man det jo ikke, nødvendigvis, når man er i den situation. Men det kan jeg jo se sådan retroperspektivt, ikke? Altså, at det var det måske, ikke? Og hvad gav det dig at kunne spille på guitar? Altså jeg vil sige, det der faktisk gav mig mest, det var, at jeg meget hurtigt fandt ud af, at jeg sådan havde nemt ved og var sådan relativt god til at skrive sange. Så det gav mig jo selvfølgelig sådan et holdepunkt og et sted, hvor jeg sådan følte, at jeg hørte hjemme. Ikke? Ikke at jeg sådan havde været den vildeste outsider, men det er jo meget specielt, når man sådan, altså man kan jo godt nogle gange rende ind i noget nyt, hvor det på en måde sådan virker meget stort og uoverskueligt, men man samtidig føler sig hjemme. Det var sådan, jeg havde det med musikken. Ja. Vejen hertil indtil videre har været lang og trang. Ligesom i de gode eventyr, ikke? Du har skudt så grueligt meget igennem. Du fortalte mig, at du havde mindst 25 officielle afslag fra pladeselskaber liggende derhjemme. Ja, det er bare for pladeselskaberne, ikke? Og så er der alle de andre ordentligt. Så er der alle de andre, alle de afslag der, hvordan har de påvirket dig? Fordi det kunne jo godt få nogen til at tænke, måske skulle jeg alligevel bare spille noget fodbold alligevel. Altså jeg vil sige, at det jo, hvis man kan tage en masse afslag, så er det jo noget af det, der viser en, at man er på den rette hylde, ikke? Fordi at hvis afslag virker, som de i den her forbindelse virkede på mig, motiverende, og de virkede på en måde, så jeg sagde, jamen, så skal jeg bare vise dem, at jeg er endnu bedre, ikke? Så har man nok fundet sin rette hylde, ikke? Nu kan jeg tage et eksempel med, at jeg selv har dyrket meget sport, som jeg sagde tidligere, ikke? Hvor jeg ikke helt havde den mentalitet, ikke? Altså, jeg havde sådan lidt det der med, at jo højere man kom op sådan på eliteplan og ældre man blev, jo mindre sjovt blev det også, ikke? Ja. Og det er jo så nok noget af det, der gør, at jeg aldrig bliver til noget i den branche, men at jeg så bliver til noget i den her branche, ikke? Så for dig har det bare været ansporende, når du fik nej, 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 ja, nej, nej. Ja, selvfølgelig er det frustrerende. Det er klart, man skulle da hellere have en pladekontrakt, men man ville have et afslag på en pladekontrakt, ikke? Men jo, ja, det har været ansporende. Et rigtig godt ord, ja. Manny Spinks er dit alias. Hvor kommer det fra? Det lyder som sådan en tegneseriehelt. Jamen, det er jeg glad for, at du siger, fordi det er også sådan lidt meningen, ikke? Altså, jeg tegner og maler meget og illustrerer meget ved siden af, ikke? At jeg spiller musik. Og derfor har jeg jo sådan en skuffe fyldt med mærkelige karakterer og sådan noget, ikke? Og da jeg så sådan skulle til at udgive min plade, så havde jeg lyst til at tage et andet navn, ikke? Sådan så jeg sådan havde lidt sådan flertydighed. Jeg kan godt lide dobbelttydighed og flertydighed, ikke? Så derfor ligger jeg jo heller aldrig skjul på, at jeg hedder Mads og så videre. Men jeg kan alligevel godt lide at have sådan to poler, man kan spille op mod hinanden, ikke? Ja. Og Manny Spinks var så et af de navne, ikke? Som, altså den første reaktion, jeg blev mødt med, når jeg sagde det til folk, det var sådan, det kan du sgu ikke. Altså det lyder som en eller anden sindssyg race at køre i Sahara og sådan noget, ikke? Og det var ikke positivt ment. Men det var lige netop den reaktion, jeg gerne ville have. Så da jeg fik den kommentar tilbage, så sagde jeg, okay, så er det det bliver, ikke? Så kører vi med det. Og det er det, du kører med. Og held og lykke til Danish Music Awards. Tak for det. Den 3. marts. Og vi skal høre dig spille lidt mere senere også. Yes. Mandesnakken er i gang herude i køkkenet på Hovedbanegården. Jeg besøger Jens Jørgen Spottak.